Hej, her er en instruktionsvideo til jer, som skal sætte jeres Gmail op til at modtage gamemails og eventuelt sende som. Først gør I det, at I går op i indstillinger. Det her tandhjul i siden. Vælg indstillinger. Så har vi en række elementer i toppen, hvor I vælger konti. Her har man mulighed for at sende e-mail som og tjekke e-mail fra andre konto med POP3. For at modtage jeres mails, eller for at få videresendt til jeres Gmail, skal I tilføje en konto, hvor der tjekker. Det vil sige den konto, e-mailkonto I oprettet hos Game, i mit tilfælde mj@gamedanmark.org. Tilføj her. Jeg kan ikke gøre det, for jeg har allerede gjort det i forvejen, men jeg kan gøre det med en fiktiv konto eventuelt. Så hvis jeg går ind og siger, den hedder martin@game.dk for eksempel, det kalder vi den. Næste trin. Brugernavn, det lader bare være Martin. Adgangskoden, det er den adgangskode, vi har fået sendt ud på en mail tidligere fra Tilde, så der skal I ind og finde den selv. Jeg kan ikke huske, hvad den er, men I kan finde den derinde. Når jeg har skrevet det ind, og det er hele som skal være, tilføj konto. Det kan så ikke, den siger så, at der er også et problem, fordi jeg ikke har den adgangskode, der findes til Game Denmark kontoerne lige nu. Den skal I som sagt finde hos Tilde. Og det gjorde, skulle den meget gerne selv gå derind og registrere den. Når du så kan se det, så siger den her sidst tjekket for 37 minutter siden. Der kan være lidt problemer med starten, at man lige skal få den til at sige, tjek din e-mail nu, tjek din e-mail nu, indtil den er klar til, at I kan modtage dem. Men ellers skulle det ikke være et større problem. Hvis I så har lyst til at sende fra jeres Game Danmark mailadresse også, så gå ind på samme måde, tilføjer e-mailadresse, som du ejer. Siger vi igen bare martin@game.dk. Næste trin. Send via Gmail, det vælger I bare. Og for at det der så sker nu, det er, at I helst skal have sat jeres mail op til at modtage mailsene, inden I sætter den op til at sende derfra. Så det vil sige, at hvis det her var en tilsvarende min rigtige Gmail, så ville jeg få sendt en mail til den, som så er videresendt til min Gmail, for at godkende, at jeg kan sende mails fra den. Men det gider vi ikke, for det har jeg gjort i forvejen. Så det er altså sådan en opsætning er. Ellers, hvis man så vil have sat de her fine signaturer på sin mail, man sender, så går man ind i generelt, går herned i bunden, finder signatur, og her kan man så vælge mellem de mailadresser, man har. I mit tilfælde så er mj og mjohansen89 min originale Gmail, og her er så min Game Danmark. Og så kan jeg se, at det så popper op her, Martin Johansen, juniorkoordinator, Game, logoet, og så mine kontaktoplysninger. Mit eget telefonnummer, Games telefonnummer, de to adresser, og så den fysiske adresse. Og det går jo simpelthen ind. Det nemmeste er, det er, at I går ind og kopierer min, hvis jeg sender en mail fra jer, så I lægger alt det her ind, og lige ændrer jeres navn, og ændrer jeres telefonnummer her, og ændrer jeres e-mailadresse, eller gør det fra Tilde eller Ida, hvem du indsender den ud. Og så er der ikke så meget mere i det. Hvis I har spørgsmål, må I lige skrive, og hvis der er noget uklart, så må I lige skrive til mig igen, så skal jeg prøve at forklare det. Men så er det nogle konti, for at sende, tilføje, for at tjekke fra en anden konti, tilføje her, POP3 e-mail. Og husk at gøre det her først, inden I gør det til at sende derfra, for ellers skal I ikke få den mail, I skal bruge for at godkende. Yes, held og lykke med.